Vi er i gang med den nye Road to Glory, Beppe. Og vi skal lige huske undskyld for... den lille PlayStation, der vi nu har jo. Forhåbentlig bliver PlayStation 5 meget bedre end det her skrammel. Så det vi lige skal teste i den her kamp, det er, at vi skal lige teste... hvordan er lyden? Jeg har muted camet, mic'en... Jeg er klar til at mute, så jeg håber på det. Lige nu er lyden... in-game nu. Vi tester lige nu. Jeg tror, lyden er meget høj. Vi skal lige huske at sætte lyden ned. Det gør vi lige efter den her kamp. Nu tester vi lige... Ja, fordi lyden er psyko høj. Det er ikke til at holde ud. Vi skal faktisk lige ændre på, hvad hedder det, numrene. Men det lige, nu tester vi lige første gameplay-kamp. Jeg vandt den første rival-kamp, Gunners. Okay, det er psyko hold, ikke? Jeg vandt den første rival-kamp. Sygt hold, og hey, eller hvad? Spørgsmålet er, om de her gutter, de her hoveder af placement-kamp. Jeg tror faktisk, det er de faktisk ikke. Der får jeg sgu nok på munden der, ikke? Men lad os lige teste. Hvad den siger her, ikke? Hvad siger den? Okay. Vi kan godt høre lyden her, ikke? Og hvad siger den så også? Siger den til det computerlyd? Nej, det gør den ikke. Så jeg ved ikke, om I kan høre den her lyd egentlig. Men det må vi lige se på. For hvis I ikke kan høre det, så dropper vi det bare. Nu prøver jeg lige at lige op i den her. Prøver lige at optage første game her, ikke? Prøver lige at optage første game og se, hvordan det går her. Men ellers, Road to Glory, vi er i gang. Og han scorer sikkert for første angreb. Fordi at... vi spiller helt væk. Kom så, Diffen. Ja, det er godt. Diffen. Ej, det skal han ikke få. Nej, bros. Okay. Godt, nej. Lad os se, hvordan det går med Otto Roy. Jeg skal lige være. Jeg er vant til at superspiller med Zidane og Ronaldo og Portugini og alt det der, ikke? Ligger den til Lingard i dybden, måske? Lingard, nissen. Fuck. Så er vi der. Så vi skal lige teste om der kommer lyd på om in-game lyden her. Så skal jeg også skrue lidt ned for in-game lyden, for lige nu kommer in-game lyden, som du siger. Den kommer ud fra ind fra skærmene. Så jeg har fået en ny skærm jo. Det kommer jo ind fra skærmene jo. Det er jo helt væk jo. Det er helt væk. Nej, det må jeg selvfølgelig aldrig gøre, Greenwood, gedehams. Jeg må selvfølgelig holde dig bedre mit her, så derfor skal jeg lige se, hvad jeg kan gøre. Men ja. Så i stedet for at spille så meget, drafting, så bare spille to winning league, så keder man sig heller ikke, så har man superhold på den ene, og så har man Roto Glory på den anden, så ser man, hvad man kan få. Så det skulle vi have gjort for lang tid siden. Jeg har altid synes det var mærkeligt. Skal lige fokus. Jeg har altid synes det egentlig var mærkeligt at gøre, at køre to hold. Men nu kan jeg se logikken, specielt... Man skal have lidt mere content, ikke? Så kan man få mere gameplay content på sin Roto Glory også, ikke? Jeg har bare mere låne fra starten. Lyset, det er meget skarpt. Hvorfor er lyset egentlig så skarpt? Jeg ved ikke, måske det kamera der er indstillet på en eller anden måde. Det kan også være kamera skal indstilles på en anden måde. Det må vi lige kigge på. Lige nu er det bare vigtigt, at jeg ligesom kommer i gang og lige får testet den nye YouTube og alt det der. Lad os lige tester, hvem vi er, og så videre, ikke? Lige tester den nye YouTube. Lige tester livet engang. Lige prøver at få det i gang, mens at min account lige er fucket i Twitch. Lingard guden! Dog spark, jeg skal ikke sparke der. Jeg stresser lidt, ikke? Stresser lidt på den, fordi at spiller er lidt dårligt nu, så jeg stresser lidt. Så skal jeg også vende mig til... Ej, han falder! Nej, hvordan? Watkins. Jeg tager chancen her. Man skal bare ned af defen der, så har man styr på den. Fuck. Okay, go on. Jeg spiller også 4-3-3, i stedet for at spille min information. Det gør jeg sådan set bare for at prøve noget andet. Er der så på den der? Det er der. Jeg synes ikke, han tog flad op derude. Ja, det er noget helt andet nu. Jeg har jo fået en ny skærm også, så det, selvom vi stadig er på 60 Hz, skærmen er ikke 60 Hz, men selvom vi er 60 Hz over i FIFA, ikke? Er det ikke det der, fordi det er PlayStation? Så er der sådan noget helt andet in-game her, helt andet smooth lækkerhed. Jeg skal lige vende mig til det. Jeg har haft de andre skærme i 100 år. Og stadig 0-0. Jeg er ikke kommet bagud mod hans superhold, så det er jo vigtigt nok, kan man sige. Det er jo fedt, ikke? Det er fedt, det er lækkert.
Så skal jeg jo se, om jeg kan vinde så mange af de her placementkampe som overhovedet muligt. Fordi så man fik nogle rimelig gode coins på lige at køre lækkerhed. På lige at, eller på at spille Division Rivals, ikke? Og så så er jeg selvfølgelig gået glip af nogle weekend leagues her og sådan noget her, men det er der ikke noget at gøre ved. Bedre man misser 3 rewards, end man slet ikke kommer i gang med sin road to glory, ikke? Der må være kæmpe for sig på den der. Ja, det er det selvfølgelig også. Ja. 0-0. Skal jeg lige gå op og score? Den første Rivals, der kom også bagud 2-1, så vandt jeg, altså hans hold var heller ikke så godt. Men mit var lige så dårligt, ikke? Så jeg kom bagud 2-1, så vandt jeg skulle lige 6-2. Og så, det er også, det er en test, det er en test på lyden, om I kan høre in-game-lyden, og så en test på, om der er delay. Er der delay, du ved? I kan huske min gamle garage, der var kæmpe delay jo. Den her burde der ikke være delay, vel? Det kunne også være lidt sjovt. Gratis i kasse måske! Han lige ved at smide den væk. Han smider den ind i mig igen, fuck, han stresser. Og så spiller han der, Lingard op og støde. Det er flot. Der er mulighed for at vinde den kamp, hvor der kan selvfølgelig også gå galt. Og jeg kommer til at gå frem der. Dum. Nej. Bror mand. Ja da. Bare ikke guden. Hvordan der? Så det eneste, der gør den her World 2 Glory lidt baby, det er fordi, jeg allerede har haft et godt United hold. Men jeg har ikke haft et... Og det er min gamle account, den her Twitch straks i 69. Skal I se det? Min gamle account. Kom så, nu skal den være der. Den kommer nu 100%. Jeg lover dig, baby. Den kassen kommer her, fordi Greenwood han er for lækker. Prøv at se her. Så kan jeg også få lov til at bruge de lidt dårlige spillere. Så kommer den her. Ej, jeg vil spille den til ham den anden. Bisakke-guden. Straffe der. Kom nu lidt. Skal bare ikke tabe den, så er det fint nok. Den får vi den. Jeg ved ikke, hvorfor han lavede den her. Ej, det er dårligt. Hvem er jeg dog? Jeg troede, jeg var lækker. Er jeg ikke drakkeguden? Er jeg ikke en gedeham? Der er for meget pæs der. Det er godt. Kommer lige ned. Vi havde brors. Ja, det er meget skarpt, det kan her. Det er også lidt... Den brænder også lidt, den kan der. Der er meget, man skal vente til der, altså. Så jeg ønsker mig en... jeg ønsker, jeg havde en lillebror, ikke? Lillebror, som var PC-gulden. Så bare var der nogle problemer. Hey, hvad så, lillebror? Skal du lige sætte det op? Så gå lige få en kop kaffe, du ved, ikke? Så giver lige... så lige få en iste, ikke? Jeg vil faktisk gerne have, at jeg har haft en lillebror. Jeg har klaget mig meget til mine forældre, hvor jeg ikke fik det. Jeg tror, jeg fandme. Fuck! Ærgerlig, baby. Jeg klagede mig meget over, at mine forældre, hvor jeg ikke fik en lillebror. Men nu, hvor jeg selv har fået en datter, så kan jeg godt forstå, at... Jamen, det er ikke noget, man bare lige får. Nu ved jeg, hvad det kræver. Og det er altså... Det kræver sin mælk, ikke? Det kræver sin gedehams. Jeg håber ikke, at lyden er for høj inden i en. Jeg ved slet ikke, om I kan høre lyden inden i en. Fordi... Jeg tænkte, det vil jeg skrive vores lyden, ikke? Lad os lige se et guard, hvis jeg trykker her. Guard, så kan I høre lyden her. Guard-lyden. Men nu tester vi de her. Og så uploader lige den her. Og så tester vi... Og ellers så laver jeg en anden test bagefter. Nå, nu skal jeg score, ikke? Prøv at faktisk lige ændre. Prøv lige at skifte Holland ind her. Ikke? Jeg må godt bruge lånekortet, ikke? Ellers så kun United spiller, eller spiller der har spillet United. Hvis vi skal spille 4-3, det kan også være ændret formationen, jo. Men jeg skal ikke spille bakformationen, for den spiller jeg på min main, jo. Den spiller jeg på min main-account, så den skal jeg i hvert fald ikke spille her, jo. Det er klart. Det er selvfølgelig klart. Det skal jeg selvfølgelig ikke, vel? Det vil være for udstød, ikke? Nej. Lad os lige skifte noget lækkerhed ind her. Vi skal selvfølgelig have hullerne ind her. Vi er desperat for at få en kasse. Ej, ved du hvad? Det er faktisk okay. Hvis vi bare nu tager Greenwood ind her. Og så... det gør vi så. Så gør vi ud med ham her, Valdo her. Og så sådan her. Så får jeg Bamian ud til venstre. Så får Greenwood her op. Han har 5 week for det, ikke? Lækker, kom så bagved. Jeg håber, I kan høre lyden, men jeg tvivler lidt, for jeg ved ikke rigtig, hvordan I skulle kunne høre den. Fordi I kan høre måske in-game. Normalt i min FIFA, så har jeg højtalerne til, altså den kan man så høre. Bare spørg om den går i skrivebordslyd. Og det må jeg finde ud af. Nu handler det altså om at vinde det her game, lige meget hvad. Om det så kommer på YouTube eller ej. Altså i princippet ligegyldigt, ikke?
Abami-mixen. Abami-mix. Det kommer den, det kommer ikke! Så tæt på at kunne ind der, bros. Så tæt på, mand. Hvad sker der? Den skal fandme gå ind. Nej. Okay, bare je. Så har den kan ikke lave på mig. Det kan han godt lave. Åh, her. Jeg støder, bror. Og så kører vi. Så er der altså kontra nu. Aubameyang har løbet. Aubameyang låner missen. Spiller den ud til kant, ud til siden. Så godt lidt det står her, ikke? Men Greenwood kommer op. Så kører vi måske bare ned her, Greenwood. Og så kører vi ind. Augusto går ikke ind, han får blokket. Fuck, mand. Den skal jo gå ind, jo, homie, jo. Den skal jo gå ind, jo. Ikke, skal den jo, bebe. Prøv at spille nu her igen, Aubameyang. Hvad kan han her? Kan han ligge den ind over? Så kommer den endelig, Augusto, eller hvad? Er det nu? Ja, ja, endelig, mand. Augusto, han fik jeg i starten i... I en random pack der. Godt. Lækker i Brasilien til en af Augusto. Super start med banen. Super. Han latter lidt der, men det er fint. Skal altså bare tage sammen her, ikke? Sådan der, baba. Kører, ja. Jeg vil faktisk spille den ud til venstre. Til Aubameyang her. Kommer ikke. Williams. Og så ind på midten til Holland måske. Holland lånekortet her. Det kommer måske. Aubameyang. Offside. Yes. Det er min. Han er, altså, jeg er bedre end ham her jo. Lige nu, vi holder lidt baby, plus jeg skal lige vende mig til... jeg skal lige vende mig til formationen, plus jeg skal vende mig til menuskærm og alt muligt. Jeg skal vende mig til livet, bros. Håber jeg snart kan få den tøst tilbage. Jeg bliver skør, ikke? Løber ud! Det kan godt! Jeg plejer normalt aldrig nogensinde at løbe ud over det her, bros. Jeg plejer aldrig at løbe derud, men jeg tænkte, det kunne jeg godt. Jeg plejer aldrig at blive mundet på den måde der. Lækker, så fører vi altså. Greenwood guden. Det er det gode Road to Glory, så kan jeg bruge nogle af de spillere der, som jeg normalt aldrig ville bruge. Det er jo det fede Road to Glory, ikke? Fordi at Greenwood, han er jo fin nok. Han er jo ikke dårlig overhovedet, jo. Han er ikke dårlig. Og så sætter man meget mere pris på de små spillere. I Road to Glory kommer til at sætte mega meget pris på en Lingard, en Greenwood osv. Jeg prøver lige ind over til Holland her. Jeg ligger den lidt tidligt. Jeg kunne bare ikke lide det være. Så sætter man altså mere pris på de dårlige spillere, ikke? Når man bruger for mange penge i FIFA. Det er rigtig skidt. Så er det altså ret lækkert, hvis man i fremtiden kunne bruge færre FIFA points, så kunne man sige, okay, så åbner vi lidt hygge promos, du ved. Så tager vi den derfra, for man behøver jo ikke have sådan et godt hold. Som sidste uge, ikke? Der fik jeg jo 17-11 i Food Champs, hvor jeg havde R9. Holdet var lige meget værd, ikke? Men jeg havde holdet var bedre den her uge. Det var meget bedre faktisk, ikke? Og der fik jeg altså, jeg fik faktisk dårligere, men det hold, der var bedre. Jeg fik faktisk dårligere, ikke? Selvfølgelig betyder det noget, hvis man har psyko hold, ikke? Men ja, det er, hvad det er. Så meget betyder heller ikke FIFA. Derfor skal man bruge lidt færre penge. Og hvis man bruger færre penge, så hygger man også mere. Man har man flere penge til andre ting, ikke? Så skal gaming jo helst heller ikke rigtig være, at man bruger penge på det. Forstår du, mener? Man skal helst ikke bruge penge på det. Man skal helst ikke bruge penge på games. Det er fint nok at købe det, måske købe et par småskins. Men ligesom med FIFA, købe så mange packs og sådan noget der, det er jo et sygt beløb. Jeg har allerede brugt 15.000 i år, ikke? Altså, måske jeg har brugt mere de store 60 og så videre, ikke? Det er for meget, ikke? Og I kender det sikkert selv, så har I tænkt, skal jeg bruge lige 200 kroner lige på pack eller andet, ikke? Det er bare så fristende, ikke? Det er bare ærgerligt, det er sådan, at I kender selvfølgelig kassen på det, ikke? Og så er der nogle fede promos i FIFA, ikke? Kommer den lytten her? Jeg har den. Godt. Aubameyang, kom herover til venstre. Ligger den bare dybt med sammen? Ja, hvorfor ikke? Han er nøgen nu. Jeg lopper den. Hvorfor lopper den? Ej, jeg tænkte, jeg godt kunne loppe den.
Ej, jeg bliver for glad for mig selv, det er jeg gør. Jeg tænker, jeg er verdens lækreste. Det er jeg jo ikke. Saka kommer ned. Det er gigant, jeg har fået ham. Det er gigant, jeg har pakket ham. Han fik jeg også i starten, da vi var inde på webappen. Der fik jeg den. Ja da. Sådan der. Lækker, lækker, lækker. Godt, godt, godt. Så det gør vi. Vi kører United, og så kører vi 4-3-3. United 4-3-3. Der står godt nok, at jeg er foran 9-3. Men det er et boggespil. Så kører vi United 4-3-3 til starten med. I hvert fald United kanter, og så kører jeg uden kanter på min main hold, ikke? Så fokuserer vi på Rivals og Food Champs. Og så må vi se, hvad der ellers bliver tid til draft. Så jeg skal nok køre SBC's. Men det er fint nok at have to hold. Så må vi se, hvor lang tid det gider to hold. Nu prøver jeg lige på fredag. Jeg skal huske at registrere begge to, ikke? Men det kan man, det er noget med, det kan man godt gøre, hvis man glemmer det. Så har man en dag, ikke? Så vil jeg lige prøve at spille to for første gang. To weekend league, og så se om, er det overhovedet noget for mig? Eller skal jeg kun køre et? For hvis jeg skal køre et, så bliver det Road to Glory holdet, jeg skal købe. Og så, hvis det går galt, så sælger jeg hele mit hold, og så åbner jeg bare pack, så kan vi få noget pack content af det. Ja, det kan vi få noget pack content af det. GG's! Lækker, lækker sejr. Så nu er jeg 2-0 i min Road to Glory. Rigtig, rigtig fin start. Rigtig, rigtig fin start i min Road to Glory, brors. Rigtig, rigtig, rigtig fin start. Lad os lige se målene. Augusto. Han er selvfølgelig ikke United, men jeg bliver nødt til at bruge nogle, indtil jeg får noget der. Augusto fyrer den ind der. Og det kommer det lækre mål her. Greenwood lige ud over, lige forbi målmanden der. Ups, lige forbi målmanden. Han er jo venstrebenet, så han scorer selvfølgelig den der. Og så er Aubameyang lånekortet. Han var nøgen der. Og en sikker kasse der. Så ok, fint nok mål. Ikke noget helt op at støde over, vel? Men fortjent sejr. God start på Road to Glory. Vi kommer til at køre noget mere gameplay også, ikke? Fordi vi skal ligesom... Man kan ikke bare sidde og koge i Road to Glory. Også. Der er ikke rigtig nogen packs og så videre. Så der tjener vi lige en masse coins der. Så der skal vi ind og købe noget mere. Til United hold, så køber lige United trøjer og så videre og så videre. Lad os lige hurtigt se. Fordi at Uniteds trøjer, ikke? De har jo den der zebra. Kender I den der zebra trøje, som de har fået? Den der zebra trøje, jeg har fået tredje trøje. Jeg kunne også godt finde på at købe den nye United trøje. Men jeg har lidt svært ved at fortælle FF, at sådan, hey, hvad så sker der? Jeg har 37 trøjer, jeg køber nogle flere. Det er så lidt dumt, ikke? Kids. Og så lige... Ja, vi kører bare United. Jeg kan ikke rigtig tage mig sammen til at lave Milan og Inter og alt det der. Så nu kører vi United. Det kan også være fedt at køre Barca og så videre. Men nu kører vi sgu United, og så kan vi lave, hvad vi har lyst til. Jeg kan bare skifte på mainen jo. Jeg kan bare skifte. Nu skal vi lige finde her. Jeg kommer til at trykke forkert vej på Premier League, sådan der. Så kører vi United. Jeg er jo giga United-fan, som I ved, ikke? Så de har stadig kun de her to trøjer. Nah, bebe. Hvorfor kan den kun finde away kit egentlig? Hallo? Hvor er det røde kit? Hvad er det for noget, Gordas? Hallo? Hallo? Søger jeg på noget forkert, eller hvad her? Søger jeg på noget forkert? Lad os se, hvad sker der dog? Hvorfor kan jeg ikke finde den? Er den extinct? Er den forsvundet, bros? Kæft, for min larm kan jeg ikke se den larmer. Jeg køber den bare, der er mig, der er sikkert lige sidder og bitte, så jeg tror, vi tager 1.100. Ja, de er sgu også dyre der. 1.900, jeg skal bare købe den. 1.900. Ja, så får vi lige overstået, jeg skal jo have dem. Så skal de have badge også. Det er jo lige, tror jeg, det er, men hvad der var sådan, og lige ude, vi kører United, jeg elsker, altså, okay, United, det er virkelig stedet meget her, okay, så batch, det gemmer vi lige lidt, fordi, holy shit, man, der sad nogle af mine mærkser der, ikke, det kan godt være, at der er kommet fuld gang i den, efter weekend league er startet, så folk går amok,
Nå, men sådan jeg ser holdet ud indtil videre. Vi har fået Henderson, Bailly, Bissaka, Greenwood, Lingard, Williams er 1, 2, 3, 4, 5, 6 United-spillere efter, efter to kampe. Så det er jo fint, jo. Det kan vi overhovedet ikke klage over. Nu skal vi se, om lyden virker, og hvis den virker, så er det bare perfekt, jo. Ellers så finder vi på noget andet. Se, skutters. Husk at like videoen, ikke? Og husk, at vi arbejder på at komme tilbage på Twitch og i gang med YouTube. Men indtil da, så kan I se med her. Så husk at sub, ikke? Husk at like. Og så husk, hvis man gerne vil supporte mig stadig, vil jeg sige, man er vant til at donate eller andet, så kan man donate ned i linket, der står hernede. Så trykker man bare på min Streamlabs, og så trykker man ned, og så kan man donate på MorePay, hvis man har lyst til det, gutters. Så skal jeg nok lige shout-out nogle af dem, der donater. Det skal jeg nok lige gøre, ikke? Ses, gutters. Kom nu med tilbage med den tweet, hvad sker der, bros?